Silas. Hvad skal vi i dag? Lort. Med lort på. Gå ud, Jonas. Ud. Vi står lige og snakker om vigtige ting. Jeg skal lige have min trøje. Nej. Kan jeg komme ud? Det kunne bare være rart. Nej. Det er sådan, du gør. Kan jeg lige? Vent lidt. Vi skal lige stå og snakke. Vi skal på pilgrimsvandring i dag. Ja. Og vi skal gå. Altså læreren de siger sådan 27 km. Jeg har hørt rygter om 27 km. Så det bliver hårdt. Vi skal have en lille opbakning med, og så ellers bare afsted. Så, nu stod du lige over i pigestemme. Det bliver hårdt, så vi skal opbakning med, så det skal nok blive hårdt, så. Slå lige over i mandstemme igen. Okay. Kom så. Ja, kan jeg gå nu? Nej. Det er en lang dag, det her. Jeg skal finde min jakke. Ninja. Okay, i hvert fald, det bliver hårdt, og vi skal gå sammen. Hvad er det for en kirke, vi skal gå til? Ja, det ved jeg sgu ikke. En eller anden kirke, 27 km væk. Det er forhåbentlig vide. Det ved jeg ikke. Forhåbentlig ved. Ja. Se hvor tolv. Ja, for helvede. Keep up the training. Glæder du dig til i dag? Nej. Nej. Hvorfor ikke det? Vi skal gå Hvor langt skal vi gå? 5 milliarder kilometer. Hvad med dig, Maria? Glæder du dig? Ja, mega meget. Er det ironisk? Nej, det er sgu da pisse hyggeligt. Jeg skal gå sammen med dig, ikke også, Emil? Jeg elsker dig. Og hvor det er okay at få lov til at lade maskerne falde. Familie er sådan, i traditionen og i glansbillederne, der er familie et helligt sted. Og i glansbilledet, altså sådan som det burde være, så er juleaften et helligt sted. Fordi der er godt at være, men vi har plastret det til. Jeg lige der, jeg spurgte bare. Ja, vi sidder til toppen nu. Tårnby Bjerg. Det er ikke sjovt. Hvor er vi henne? Det er ikke Tårnby. Tårnby Bjerg. Ja. Og så er det halve hul, her vil der gå udsigt, ikke? Kom herover, så I kan høre. Der er noget frugt og noget brød. Der er en pære, en banan og et stykke brød til hver. Så lad være med at tage mere end det. En bær, en banan og en hvad mere? Og brød, og brød, der er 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 brød. Hey, prøv her. Kan I få de fedte fingre væk fra min bil? Her, tag lige den ned, og så lige sæt lidt derhen over. Det bliver gennemboldet. Del en banan. Jeg siger en banan.
Nå. Du er min bedste ven. Du er min bedste ven. Skulle du lande i stedet langt og milevidt fra din egen varme seng, så finder jeg en telefon og giver en ring, for du er min bedste ven. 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 Så er du nede, har fået nok, er jeg hos dig før du går amok. Når vi er sammen, ja, så går det jo nok, for du har en ven i mig. Ja, du har en ven i mig. Måske er jeg ikke verdens klogeste og smarteste fyr, hverken stor eller stærk, måske. Men du skal vide, at ingen andre holder af dig sådan en som mig. Emil, har du fået dem? Ja. Oh my god, det er træls. Lad være, Emil. Gå væk. Så. Nå, det var det. Det er du så meget slemt. Fuck right in the pussy. Hvad giver det? Hvor er vi henne? Vi er på en vej. Jeg ved ikke, hvor vi er. Hvad er vejen? Huså Bakkevej. Det gør den nemlig. Og hvor er vi på vej hen lige nu? Vi er på vej til stranden, siger Emil. Stranden, bag ved skoven. Ja, vi skal først ind i skoven, og så skal vi ind i stranden. Ganske derude. Hvor er vi henne? Vi er i en skov. Tårnby Klitplantage. Tårnby Klitplantage. Hvad foregår der her? Det ved jeg sgu ikke, mand. Der lugter bare. Det er virkelig Der lugter bare her. Hej Torben. Hvad i alverden er det her? Så. Hvad er det her? Det er rollespilslandsbyen. Top nice. Hashtag mega swag. Er der en smed? Nej. Hvad skal vi lave? Vi laver et søm. Ja. Wow! Hvad var det? Det er nogle stoffer. Ja. Det var lidt pindsvin. Jeg står pindsvin. Det er min handske. Rasmus, din charmeur. Hvor er vi henne? Det ved vi ikke. Det ved vi sgu da ikke. I en vikingeby. I Danmark. Torben, hvad laver vi? Vi er filmpas, det er DR2 og så CNN, de to største kanaler i verden. Det er to og CNN. Hygger I jer? Her i Trolde, nej, Vikingebyen. Velkommen til Barla. Emil likes. Pink fluffy unicorn dancing on rainbow. Hold nu kæft, dreng. Johanne, Karoline, ved I, hvor vi er? Nej. Vi er et sted i Danmark. Vi er i middelalderland nu. Der er bål! Nej. Aida.
Undskyld skat, jeg tabte dig. Må jeg sætte mig her? Jeg tager som det er. Jamen, pas på den triller. Hvis du lader mig filme. I see fire inside the mountain. I see fire. Emil skriver. Bare lige for lille mys. Bare lidt bitte et. Briar, hvad en mand. Jeg går ikke fra, at jeg får et lille mys. Bare lidt bitte et. Ej, fuck nu dejligt. Bare lidt bitte et. Så. Nej, det er værd. Det er værd. Okay. Hvorfor vil man bygge sådan noget her? Hvad er det bygget til? Det er en hobby. Fuck, en fed hobby alligevel. Ja. Og bygge sin egen lille landsby. Det er det sygeste, det her. Hej, du er kollega. Er det også CNN? Ja. Ej, det er ABC News. Nå, det her det er Ramazan. Ramazan. Megan. Hey, sæt jer så lige ned, ikke? Det er det, jeg mener, ikke? Ikke os! Jeg har arbejdet på det her sted i rigtig mange år, fordi det her det er statsskov. Det er jeres alle sammen skov. Det er hele Danmarks skov, den her. Sådan har vi, der er nogle private skov, der er noget statsskov. Det her det er statsskov. Og normalvis så må man ikke knække grenen af træerne i statsskov. Men det har jeg brugt rigtig meget tid på at fortælle, at det er faktisk måske en god idé at komme herud og prøve at fælde et træ og gå og bygge nogle ting og prøve at blive lidt dus med naturen og vide, hvor et stykke træ det kommer fra, når man køber ned i tømmerhandlen. Hovedformålet med det her, det er at lave et læringssted, hvor man ligesom kan prøve at lære, i stedet for bare at sidde og læse i en bog, så gå ud og gøre noget praktisk. Hvad så, Frøde? Så. Hvad får du at spise? Suppe. Hvad? Se det, eller hvad? Jeg kan ikke se det. Hvad er det for en suppe? Hvad fuck er det for en suppe? Kovfup. Jakob, hvad er det her for en vej? Hvad er det her for en vej? Det er den navnløse vej. Det var fandme original. Hvad er det, vi har set? Ja, vi har set så meget. Romkugler! Der er det der solnedgang. Filmer du? Hvor er der et hugger? Ej, jeg er der! Nej. Hvor? Vi er på Vesterhavskysten på en strand. Og så 1, 2, 3. Vesterhav, kom nu og blæs mig i gang. Ja, det starter! Vesterhav, kom nu og blæs mig i gang. Ja, det starter! Hvad har du oplevet på turen indtil videre? Ikke en skid. Ikke en skid? Hvad ser du frem til i løbet af aftenen her? Kom i seng. Kom i seng? Ja. Bare kom hjem og kom i seng? Ja. Synes du, det er sjovt at gå her? Nej, egentlig ikke. Det er ikke sådan hyggeligt på nogen måde, eller du får lært nogle nye mennesker at kende og noget? Det er det samme, jeg snakker med som altid. Hvad så? Vil du være med på den anden side af vandet? Ja. Det er man. Hør. Ja. Hvor fik vi skylden? Jeg ser det med skylden. Godt. Så er kraft, det er noget, mand. Kæft, jeg er en tøjhæld. Ja, det kan man sagt. Hop! Damn! Jeg kan se. 3.
Åh! Den er her. Er det i gang nu? Okay, vi er her ved Vesterhavet. Er vi ikke det? Jo. Jo, vi er ved Vesterhavet. Det ser sådan her ud. Hvorfor er der egentlig? Det er jo bare batteriet, der sidder der. Der er ikke noget lyd. Mikrofonen sidder der også. Den sidder bare inde i kameraet. Nå. Og vi har gået godt og vel 20 km snart. Og vi er ved at dø. Ja. Og jeg er ikke sulten mere, men det har jeg været. Og Fie, hun er glad. Og det er de også. Markus og Vasile, de er også meget glade. Og så